สวัสดีจ้าวันนี้มารับหมาคืนฝากหมาเพื่อนเลี้ยงให้บัดดี้คนเนี่ยตัวนี้ชื่อบัดดี้น่ารักมากเลย ปากเบี้ยวๆเหรอลูกฮะ บัดดี้ปากเบี้ยวเหรออันนี้มันชื่อโปรกลินเนี่ยมันย้อนแสงอันนี้มันชื่อโปรกลินเนี่ยเอ๊ะเนี่ยดื้อมากๆเลยโปรกลินเนี่ยมารับเอาหมาโปรกลินไปเที่ยวเพิ่งมาค่ะเนี่ยมาดูเพื่อนหมาตัวหนึ่งอยู่ด้านโน้นแห้งเนี่ยสวนเขาเนี่ยสวนน่ารักมากเลยนี่ดอกไม้ก็เยอะโอ้Yes, this one is den selve flot blomst. Flot blomst der. Hvad er det her inde, Hans? Hvor gammel er den her? Da jeg kom, jeg så den her to, og det... Det ved jeg ikke, de er gamle. Det er bare pynte, ikke? Det ved jeg ikke, vi har aldrig prøvet at spise. Nej, hvad? Prøv den her, den her er der... Hører det irriterende? Ja. Jeg skal lige passe på. Ja. Hvad kalder man det her? Turen? Det er torne, ja. Torne, ja. De store, altså den store grene, eller hvad kalder man? Det er tomater. Tomater. Det er kæmpe store planter, ja. Og den helt høje derhen, det er en agurk. Agurk, ja. Og de der små skravling, der står dernede, det er min chili, er der ikke der sådan noget? Det er fordi det er ikke så varmt, måske. Det er også tomater, det der uden. Det er også tomater. Ja. Det var nogle, vi havde i overskud. Ja. Hvad, Hans? Du kan godt lide at plante tomater, hvad, Hans? Jeg vil hellere have nogle flere chilier. Nå. Men det er ikke blevet sådan noget i år, men desværre. Nå. Det kan du godt lide. Chili. Den her er også flot. Nej, nu skal vi lige her. Hvad?สวนนั่งเล่นเอาไว้นั่งหน้าร้อนค่ะหน้าหนาวก็ขึ้นไม่อยู่ละก็ขึ้นบนตึกเนี่ยอันนี้ก็เป็นบักทันบานเฮาค่ะบลอมมะประเทศนี้เรียกบลอมมะพุทราจีนเนี่ยว่าดิdet er rigtigt chili Nå, du mener jeg tør ikke Det er chokolade med meget stærk chili. Jeg tør ikke Jeg er slet til det. เนี่ยเพื่อนเนี่ยน่ารักมากทีน่าtusind tak Den her, sådan, det er... Og så Hansก็น่ารักเนี่ย Den her, sådan, det er vindstyrket 5. Nej, kan også Den noget hedder med Hus, hende. der er nogen, der elsker เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเช้ากันเสร็จมารับมาเพิ่งก็ชวนกินข้าวนิสัยเหมือนคนไทยเลยค่ะยะฮะแบบดิja, det er da flot, jeg har set den også. Fordi de er kæmpe store, det er sådan heller ikke helt normalt. Den her? Ja. Er det plejer ikke så store ligesom? Nej. Nå, okay. Hvad hedder den? Det ved jeg ikke. Nej, det er ligesom opus eller blomst. Nej, det er en blomst, det er en blomst, ja. det er en stavte. Altså sådan en, der kommer igennem år efter år. Og så spreder den sig selv. Du kan se, jeg har en stående der. Nå ja. Den er så lidt mindre, ikke? Ja. Det er rigtig sød alene. Ja, det er det. Nej. Ja. Men den de er meget sjove. Jo, det er meget. Ja. Og det der, det er jo valmuer, der afblomster. Det er meget hyggeligt have. Meget flot have. Den her er også sød, Tina. Den her din blomster her, det er også så sød. Ja, det der, det er bare sådan, man kalder det et bunddække. Bunddække? Det er sådan, til man bare sætter for lige at dække rundt omkring. Det er så sød farve. Ja. Kitty, se her. Kan du ikke lide den her? Det der hedder ærteblomster. Ja. Jeg tænker nok, det ligner meget ærter. Ja, om en måneds tid, så hele det her gitterdække er sådan nogle blomster der, ikke? Kommer der så ærter? Nej, det er bare pynte, ja. Ja, men der er masser. Ikke? Det er rigtig sødt, ikke, Kitty? Det er naboen derinde, den er meget kreativ. Se. Som har... At lave den her. Ja. Hun er også ved at lave sådan en krop. Men kan I godt นะคะสวัสดีจ้า